Hver dag søger millioner på nettet efter produkter og tjenester, de ønsker at købe. At have en god placering i søgemaskinerne kan gøre forskellen mellem succes og fiasko. Den trafik, du får fra søgemaskinerne, er den billigste og den bedste markedsføring, du kan få. Har du en god placering på dit søgeord, vil din trafik og dit salg stige enormt. Bakuri er det eneste selskab, der giver dig top 10 garanti. 88% af virksomhederne bruger internettet til at søge efter information og leverandører. AdWords stiger hver dag i sammenligning med søgemaskineoptimering til en lav fast pris. Vi arbejder ikke alene på at få dig i top med Google, men vi sikrer også, at du får mange gode leads. Bakuri har mere end 1500 kunder, og vi stopper ikke, før du er først på Google. Ring allerede i dag og start i morgen med Bakuri SEO No Cure No Pay.